hedder Thomas. Jeg har sat mig for at lære en masse sprog, og det skal Signe hjælpe mig. Og hvis du er lige så spændt som mig, så er der kun én ting at sige. God fornøjelse. Hej Thomas. Hvad skal vi så lære i dag? I dag skal vi lære om konjunktioner, som er bindeord på dansk. Bindeord, de binder sætninger og ord sammen, og så kan de binde hele sætninger og ledsætninger sammen. Kan I binde mine snørbånd sammen? Thomas, det kan de dog ikke. Eksempel. Han var stor, men sund. Kan du regne ud her, hvor bindeordet er i den her sætning? Jeg vil gætte på, at det er mænd. Korrekt, men hvorfor? Fordi det er sådan lidt det, der binder ordene sammen, sætningerne sammen. Her er sætningen, Thomas. Og her er ordet. Bindeordet binder ordet sammen med sætningen. Kan du se det? Det kan jeg gøre. Næste eksempel. De var glade, fordi filmen startede. Kan du regne den ud her? Der må det være fordi, men er det ikke lidt anderledes end den anden sætning? Det er rigtigt igen, fordi, men ja, det er anderledes, det er rigtigt. Fordi her er der en hel sætning. Det betyder, at sætningen kan stå alene. Det lærer du om senere, roligt. De var glade, her var stå alene, men filmen startede. Det giver ikke mening, hvis det der står alene. Så derfor putter man ordet fordi ind, og slår en hel sætning sammen med en ledsætning. Det er så, man bruger bindeord. Og bindeord, det er ord som men og fordi og som. Kan du komme med et eksempel, Thomas? På en sætning. Han spiser morgenmad, når klokken er 5. Korrekt. Han spiser morgenmad, når klokken er 5. Super. Tak for i dag, Thomas. Selv tak, Line. Det har været en meget lærerig time, hvor jeg har lært en hel masse om bindeord